I dagligdagen på et sygehus arbejdes der med drop og infusionsvæsker. Og kunne udregne, om en UV-væske har samme koncentration som væsker i kroppen. I dagligdagen på et sygehus arbejdes der med drop og infusionsvæsker. At kunne udregne samme koncentration som væsker i kroppen er lige så vigtigt som at kunne udregne en korrekt dosering af medicin i tabletform. Det hører med til de kompetencer, du har som social- og sundhedsassistent. At kunne beregne koncentrationen i væsker har du 602.000 milliarder, der nærmest er umuligt at regne med. Derfor har man indført enheden mol til at erstatte dette store tal. Tekst, margin, slut. Molær koncentration. Vores krop består for en stor del af væske. Cirka 55-65% vand i kroppen. Det går faktisk I væsken er der opløst en lang række stoffer, som kaldes tørstof, og som kroppen bruger til dens mange komplicerede kemiske processer. Mængden af tørstof udgør 35-45% af kroppens vægt. Tørstof er opløst i kroppens blodplasma eller i væsken i og omkring kroppens celler, og det er molekyler som f.eks. næringsstoffer, affaldsstoffer, hormoner og ioner og salte som Na+ og K+ og Cl- ioner. Selvom tørstof kun udgør en mindre del af blodplasmaen og væsken i og omkring cellerne, for at gøre det nemmere at regne med stofmængder og stofkoncentrationer, har man indført måleenheden mol per liter, som gælder for atomer